Stop! Det bliver en dejlig dag. Klokken den er 7, men det er ingen sag. Good morning, Micah. Come on here. Oh, Toby, just 5 minutes more. Just kidding. I'm really fresh. My hair is on point and I'm really fresh. Come on, Denmark, let me hear you say yeah. 1, 2, 3, yeah! Kaffe om morgenen, det kan jeg rigtig godt lide, men det skal nu være latte med mega meget mælk i. Jeg er nu mere til en god kop te, og det er fordi, at havregryn, cornflakes, guldkorn og fras. Hov, drenge. Det er fars. Skålen frem. Jeg tager lige en ske. Au, for søren, det er en brandvarm te. Bowl on the table, and then we pour in the oats. Cornflakes on the top, and cinnamon through a sieve. You're there for heaven.